Hej alle sammen og velkommen til Anne Freja. I dag der vil vi lave en Color of the Rainbow attack, og det går egentlig bare ud på, at man finder nogle produkter med farver, og så skal man sidde og fortælle om dem, og så har vi egentlig bare fundet farver hver. Ja, så lad os bare til at komme i gang. Du starter. Og det første farve, det er rød. Og det er bare en kabuki-børste fra en Cosmetics, som bare er dejligt blød og god til at ligesom få pudret ud og sådan. Fordeler det godt. Og alle de her ting, det er mine. Ja, fordi vi er hjemme med hende. Og så vil nok gøre det med en ting. Ja, og så har vi en orange ting, og det er sådan en her. Victoria Body Mist. Nej, Victoria Body Mist. Victoria's Secret, og det er bare body mist. Ja, det er en body mist, og det er Amber Romance. Den dufter godt. Ja. Så den er god. Og jeg har faktisk bare købt den i Bilka til 54 kroner. Ja. Og så har jeg en kløvervaseline. Bare en helt normal kløvervaseline, bare en læbepomade, man kan bruge virkelig til alting, til at lave andre ting, altså device og på albuen og ja, sådan alt. Virkelig overalt, altså det hjælper hver sted. Så ja, det er bare en normal kløvervaseline. Og så er det grøn. Altså vi rækker bare lige noget efter ting, det er bare fordi mine står der. Og det er sådan nogle her. Makeup-fjerner? Ja, makeup-fjerner. Det er fra Biokur, og det hedder øjenmakeup-fjerner pas, og det er med aloe vera, og det dufter ikke aloe vera, men den har vi bare købt i Aldi til 20 kroner, og der er 100 i. Så. Og det er okay. Hvor ved du det fra? Fordi jeg brugte den, der er lavet det der, den der til anlæg. Nå. Og så den næste, det er blå. Og det er bare en Nivea lip butter i coconut, som bare dufter af kokosnød. Bare en af de helt originale. De originale? Nej, men altså det normale Nivea lip butters. Og det er bare med kokosnød, som sagt. Også bare god til at få glæber af det. Og så er det lilla. Og der har jeg den her lille babys. Og de koster 30 kroner. I sådan Matas eller Føtex eller Netto eller hvad det nu er i drengesteder. Den er bare lilla, som I kan se her. Og den giver farve, men det er ikke sådan, at man bare tænker, det er lilla det der. Og den hedder Berry Boom, hvis I kan se her. Så ja, det var bare lilla. Og så har jeg violet, som bare er en balsamspray, som bare er sådan en, der ligesom gør håret til, og ja, nu hedder det med Frosted op, Anna og Elsa på. Og mig og min søster, vi er gået totalt med Anna og Elsa og Prinsesse Sofia. Så for eksempel, vi har været inde i H&M, så var der en hårbørste med Prinsesse Sofia, så gør jeg den der. Og så er der ikke med benet. Og det synes jeg er meget sjovt. Men den har den. Jeg kan ikke finde ud af, hvad skal dufte. Ja. Altså, den er købt i Kvickly. Ja, der er sådan en svane på, og sådan en blå en her. Så det må vel bare være noget godt til en svane. Det er ikke en svane. Et andet flyvende dyr. Men ja, det er bare fra Disney, og den er bare god. Og så er vi kommet til sådan en pakke lysrød, og der har jeg taget det her. Det er sådan en bust. Så bare færdigt hår. Sådan igennem. Altså jeg har den også i større version.
Så det her, det er bare sådan som et æg. Og det er fra Easy Brush. Og vi har købt dem i glitter, sådan nogle her. Undskyld, jeg lige er lidt støttet. Det er ikke så godt. Og de er sådan... Altså, det er jo ikke som sådan normale børster, hvis man kan sige sådan, fordi de er sådan med sådan nogle hårde nogle her. Og der er ikke det bløde nede i her. Så dem kan jeg godt lide. Det er nogle af de bedste børster, jeg har prøvet. Så dem er jeg glad for. Så det næste, jeg har her, det er en palette, der er rigtig pigmenteret og vildt flot. Altså, det er helt sindssygt. Her. Og så kan I lige fornemme nogle af farverne. Og de er rigtig flotte. Og de dufter. Og det er et ukendt mærke. Der står overhovedet ikke noget mærkesnavn på. Så det ved jeg ikke noget om. Men for eksempel på var det Swatch. Sådan en gulen. Noget her. Den her. Den her. Jeg kører bare lige hurtigt rundt. Så. Det er meget mere tydeligt i virkeligheden, end den er på kamera. Altså, jeg har fået den fødselsdagsgave, og den er købt i sådan et supermarked. Jeg tror, det er noget Rema 1000 eller et eller andet, hvor de bare var ude at købe noget. Så. Men den er rigtig flot, og det var den sidste, jeg havde. Og det var multifarvet. Og nu har vi bare lige taget en ekstra med, som vi ikke ved, om der er andre, der gør. Men det har vi taget med, og det er guld-agtigt noget, hvis man kan sige det sådan. Og det er fra Schwarzkopf, og det er den der Gliss Daily Oil Elixir. Og det er, hvis I ikke ved det, så er det en hårolie til spidserne. Måske til det her Det var fedt hår. Ja, og den har jeg fået ret meget af. Og den har vi egentlig bare købt i Matas. Men du kan købe den i Rema 1000 eller hvad du nu har. Netto. Så kan du bare købe dem her i sådan nogle små. Det er fint nok, fordi du bruger dem ikke så hurtigt. Man bruger overhovedet ikke sådan nogle hårolier særlig hurtigt. Jeg har den store version af den der, hvor det ligesom er lavet i sådan noget glas. Altså, jeg har kun nået sådan et her lille stykke, og jeg købte den nærmest på samme tid som Freja. Så. Hvornår har du det købt den? Nej, ikke samtidig som dig. Det var en, vi købte til min fars fødselsdag. Fordi at mig og min søster, vi deler den. Så ja. Men det var alt for den her video. Husk at like, abonnere og kommentere, og så ses vi i vores næste video. Hej hej! Og nu til Fraklef. Og det her, det er en violet, og den dufter bare rigtig godt. Og puha, ej. Ej. Og så er der den her guld ting. Jeg ved ikke, om der er andre der. Ja, wow. Det skulle jeg sætte lige. Den dufter godt. Den dufter frisk. Okay, det tror jeg lige skal se. Hvor er hun lige? Så kan jeg lige med mig her. I'm a unicorn, I'm a unicorn, I'm a unicorn with wings, with wings. Bare stoppe. Skal vi over? Ej, jeg har en hende. Ja, hun er lidt magtelig. Unicorn with wings. Ej, hende. Okay. Og så skal vi have den grønne. Nej, det var så ikke lidt grøn. Ja. Freja, vi skal til hytte igen i aften. Det gider ikke.